Okay. Skal jeg lige få lov til at kigge på din æg? Ja, jeg ved godt, du bliver sur på mig hver gang. Du bliver så sur på mig hver gang. Jeg låner lige der to. Jeg låner lige der to. Tak. Lad os se. Der er i hvert fald rigtig godt gang i den her. Der er noget liv i. Tiki tiki. Den er der i hvert fald gang i, så lad os lige tjekke det andet. Var det ikke Dollys? Det var Dollys. Det her æg fandt jeg udenfor. Det er i live. Der var den. Der er kyllingen. Den lille sorte plet. Og en kylling. Det er ikke bare sejt. Der. Den lille kylling. Det her er det sejeste ved det her. Jeg elsker den her del. Jeg tjekker ikke noget, se om det hele fungerer. Og så hvor fin den er. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet. Wow. Jeg prøver at se, om jeg kan finde den. Der var den. Så cute. Men fordi jeg fandt æg udenfor, så er jeg ikke sikker på, hvor gammelt det er, hvor langt det er. Og hvis jeg kigger på Karens æg, så er de i hvert fald noget længere. Så jeg skal nok have gang i en nødplan for at redde det æg, vi har fundet. Hvis det ikke skal gå til, for jeg tror ikke, jeg har nogen skrubmødre, der kan klække det for mig på det tidspunkt. Alle mine skrubmødre, den har jeg godt gang i hvert fald. Jeg kan finde så rød derovre. Undskyld, jeg forstyrrer dig om aftenen gerne. Men som jeg var ude at se, så fordi at jeg fandt det ikke udenfor, ikke ved hvor gammelt det i realiteten er, eller hvor længe det har lagt, eller hvor langt det er i udvikling, så er jeg nok ude i at finde en nødløsning, der ikke har nogen skrubmødre, der kan ligge på det æg, når det klækker. Godt gang i det æg her, for man kan se den navlestreng. Så cute. Tilbage til mor. Ja, det er en god mor, Karen. Sådan. Dygtig. Kan du sove godt, Karen?